Hej, og velkommen til Ikonbanken. Det her, jeg vil vise jer, hvordan jeg konstruerer, tænker, fortæller og tegner ikoner, både af ting, men også af mere abstrakte begreber. Jeg kommer til at lave en hel masse af den her slags videoer, hvor jeg viser helt fra bunden, hvordan jeg bygger det op. Men vi tager hul på de nemme ting til at starte med, og det er ja, ting, altså noget, man kan røre ved. Og i den her omgang, så vil jeg lige vise et par tegninger af noget frugt. Så følg lige med herovre i det setup, jeg har herovre, hvor jeg tegner.